Chef Lifestyles' populære adventskalender har altså lige ramt shoppen. Skynd dig at gå ind og shoppe din adventskalender i dag, så du er klar til julen. Du kan selvfølgelig også finde alt vores andet super lækre merchandise ind på shoppen. Dit køb gør en forskel, og er med til, at vi kan opgradere vores content her på kanalen. Yo guys, og velkommen til endnu et afsnit på BF Lifestyle. Jeg, der har fulgt med her på kanalen i lang tid, I ved, at de helt store drømme for mig, det har lagt i at få lavet hallen super fin, få lavet et YouTube-univers og få lavet et værksted, hvor vi altså kan gå og filme projekter og lave en masse content til jer. Det er sådan de helt store drømme med den hal her. Men den drøm, den er stadig bremset i økonomien, fordi der er en Lamborghini, der ikke ligefrem har hjulpet på hele situationen om at få realiseret den her drøm. Og som vi har snakket om, så kan det altså være, at Lamborghinien den skal sælges nu. Og så bliver der prioriteret lidt anderledes her på kanalen. Jeg havde jo håbet på, at Lamborghinien Aventadoren, den var vejen i BF Lifestyle til at skabe noget økonomi. At det var vejen til at blive opdaget af nogle sponsorer, nogle firmaer, få noget økonomi op og køre i BF Lifestyle. Jeg ved godt, det har været en investering på sigt, hvor man skulle bruge nogle penge, men forhåbentlig vil det give tilbage. Jeg håber, det giver mening. Og det var altså drømmen, at med et år eller to i Lamborghinien, jamen så ville økonomien have været til at have lavet værkstedet heroppe. Sådan har det ikke været. Det har givet et kæmpe tab. Det har givet et tilbageslag i økonomien at investere i den her drøm. Men til gengæld, så var det en drøm, og det var en chance, som jeg blev nødt til at tage. Det betyder, at vi får gjort lidt ved hallen heroppe. Og ikke sagt, at den her serie her, den bliver lavet fra nu af, og så lige en uge frem eller en måned frem, og så er hele hallen færdig og spiller, som vi gerne vil have den til at gøre. Men nej, det er nu projektet starter, det er nu, at vi skal begynde at se, om vi kan realisere nogle af de drømme her. Og det kan godt være, at det tager et år, det kan være, at det tager 5 år, det kan godt være, at det tager 10 år, det håber jeg ikke, men jeg har nogle ret store drømme med den hal heroppe, og det kræver en masse økonomi. Hvis vi sælger Lamborghinien nu, så er der et tab, der skal dækkes efter alt det kaos, der har været. Men derefter, så er der noget mere økonomi hver måned, som vi kan smide i projekter her på kanalen, som biler, lidt billigere biler end Lamborghini, men også til at få lavet nogle ting heroppe. Og det er der, vi er lige nu. Men der, hvor vi skal starte, det er, vi skal have ryddet op i hallen. Vi har en masse ting, vi skal have flyttet herover. Vi har en masse ting, vi skal have flyttet her. Vi har en masse ting, vi skal have flyttet her. Og så skal vi have revet de her hylder ned, der er her. Og så skal vi altså have ryddet hele værkstedet herinde også. Så skal vi have fejet det hele, så det er helt clean. Så hele hallen faktisk bare står som et tom rum. Og så kan vi begynde at indrette herefter. Hvis vi lige skal prøve at gå igennem, hvad er de helt store drømme med hallen heroppe. Og Thijs, du har et stykke papir. Og du har lagt den herovre. Som I kan se her, så er porten her, det her vi står. Lige over til højre her, der står der kontor med glas. Og det er altså det rum her, som jeg gerne vil have revet ned. Og så har lavet et nyt rum, hvor det er glasvæg i stedet for. Og så er der noget trykrum herover, der er podcastområdet derover, der er biler lined op, min bilsamling, der skal lines op derover, og så har vi værkstedet dernede, hvor vi egentlig har det nu, men det skal bare være åben. Men lad os lige prøve at gå igennem sådan, hvad drømmene er med alt det her. De helt store drømme er lige for det første lige at få ryddet alt herude. Få alt, få gjort det lidt pænt herude. Måske få nogle granitskaver i, eller få lagt nogle fliser herude og sådan noget, så det er lidt mere repræsentabelt. Udvendig også. Hallen, skal lige siges, udvendig er super flot. Jeg ved ikke, du kom herud og filme sig, så vi har fået pusset væggene op. Altså, hallens udseende er jo super flot. Der er nypusset væg, der er kommet nye vinduer i, der er kommet iverplanker på sternen heroppe. Og så er der kommet helt nyt tag på os. Så udvendig, der spiller hallen max, men indvendig, der er der meget, der skal laves. Så vi starter med at komme ind af porten. Og som vi snakker om, så herinde vil vi gerne have noget kontor. Det er sådan lidt et roderum nu, der er noget toilet. Og dem, som kan se muligheder i sådan noget her, de kan se gode muligheder i det. Men der er et roderum nu, men det er altså faste væg. Og der vil jeg rigtig gerne, at vi kunne hive væggene ned og så lave et glasparti, der går herfra. Og så herhen til. Og så lave et mega fedt kontor derinde, hvor vi kan redigere videoer. Vi kan holde møder osv. osv. Men det skal være glas, sådan at når du sidder inde på kontoret herinde og arbejder, så kan man kigge ud på selve hallen og i værkstedet. Og så en anden ting, der er ret fedt, det er, hvis du så sidder inde på kontoret i glasvæggen her, så kan du kigge ud på bilerne, som holder lige her.
Og det er så her, jeg egentlig har planlagt, at selve de biler, vi laver på kanalen, og dem, jeg har i min samling, de skulle gerne lines op herhenne. Og det kunne jo også være, at man måske kunne have en lift, hvor de så kunne holde ind under hinanden, hvis der vi får mange biler på kanalen på et tidspunkt. Herovre i hjørnet, der er jeg skrevet en trykrum. Og planen var lidt måske at lave et lukket rum herover, hvor vi kan stå og trykke alt merchandise, tøj osv. osv. til alle fantastiske mennesker, som altså går ind og støtter kanalen ved at købe BF Lifestyle merchandise. Så der vil vi gerne have sådan et arbejdsområde herover, hvor at vi ligesom får det hævet væk fra privat hjem dernede, hvor vi står og laver tøjet lige nu. Så får det herop, fordi hele hallen herop, det skulle jo gerne være det her YouTube-univers, og det her rum, hvor man altså går ind i et YouTube-univers, hvor at alt det er arbejdsrelateret til YouTube. Så det er drømmende med det. Herover er drømmen lidt, at vi får lavet et podcast-område til BF Lifestyle, men også til Carlife. Kasper er jo kommet en del med ind i BF Lifestyle også, og vi håber jo lidt på, at vi begge to kan gå fuldtid på Carlife og BF Lifestyle sammen. Og vi har tænkt på, at til Carlife kunne det være super fedt at få lavet en podcast, en videopodcast, og så få lavet et rum herover. Og det er så tegnet op med sådan nogle stiplede linjer, fordi jeg ikke helt ved, om det skal laves som et lille glasrum, eller om det bare skal være åben. Det vil tiden vise sig. Men det er lidt drømmen, at vi får lavet noget podcastområde her også, fordi at så sidder du altså i et fedt miljø, hvor man kan se biler, man kan se værksteder osv. i baggrunden. Podcastområdet, der er også sofa og du ved, fjernsyn og sådan noget, så man kan sætte sig derover og slappe lidt af osv. Så yes, det var sådan set det for det herinde. Drømmen er også, at vi får epoxygulv på altså hele gulvet herinde. Få lavet et eller andet lækkert epoxygulv, så det ikke er rå beton. En anden ting, vi kan lige gå igennem, er sådan, ja, med andre idéer. Epoxygulv på, noget beklædning på væggene, lige en gang isolering og noget beklædning på væggene. Og så noget sort Trolltex loft med noget fedt belysning i også. Så det er sådan udseendemæssigt det stil, jeg godt kunne tænke mig heroppe. Så går vi videre ind til selve garagedelen, og som jeg snakkede om før, så ryger de her, skillevæg eller hylder, som det nu egentlig er. Og så bliver det hele rum egentlig bare et stort åbent rum. Igen, vi skal have det så stort som muligt henne, vi skal have det her univers, man får det her univers, at du går ind i den her bil-univers, når du træder ind i rummet. Og så skal det jo selvfølgelig være i bedste YouTube-stil. Så epoxygulv på herinde også. Igen noget på væggene, noget sort Trolltex op. Og så en saxelift. En saxelift herover i hjørnet. En tosøjlet lift lige her i midten. Sådan så vi kan gå og lave projektbiler herop. Det er også en af de drømme, jeg har, det er, at vi kan lave en masse fede projektbiler, ligesom vi har haft Eclipsen. Og ligesom vi også får Subran på et tidspunkt som projekt, at vi kan gå og arbejde på det hele tiden. Kasper, han bliver fast editor her på kanalen. Han kommer også med en masse videoer, hvor vi kommer ud og lave lidt de her DDI-video-style, som har været i nogle af de sidste videoer, hvor vi har været ude at køre i en Lamborghini, som ikke helt har kunne køre. Men det er så til gengæld også i vaskeægte DDI-stil. Men han kommer med på kanalen til at sidde og redigere. Han kommer til at sidde og filme en masse videoer. Også når vi kommer til at gå op i hallen og lave projekter, jamen så sidder han forhåbentlig inde i glaskontoret herovre og redigerer videoerne, men så kan han gå med ud og være med til at filme nogle lækre skud til de her videoer også samtidig. Og så er drømmen, at vi kan få en makker eller to ansat på kanalen, som er mekanikere. Nogle kammerater, som vi kan, ja, så vi kan gå fast op og lave fede projekter og sprøjte en masse fedt content ud til jer. Det er sådan de helt store drømme, og jeg ved godt, der skal noget økonomi med, men jeg tror på det, og jeg satser på, at det bliver en realitet en skønne dag. Men en saxelift, en tosøjlet lift, så skal vi have noget dækområde, du ved, sådan noget dækmaskine og alt sådan noget herovre. Og over i hjørnet herover tænker jeg, at vi skal have noget skabssortiment, hvor vi har en masse produkter stående. Igen, det må gerne være sådan en meget stilet værksted, så det skal ikke være sådan, det flyder med værktøj over det hele og sådan noget. Men en værktøjsvogn over i hjørnet, noget skabssortiment, hvor man også kan gemme tingene pænt af vejen, så det stadig er pænt og repræsentabelt herop. Og det er jo stort set det. Så skal vi selvfølgelig have nogle fladskærme op her. Vi skal have nogle kameraer hængende op i gavlen og ude i hjørnerne, som ligesom bare filmer timelapse ned på selve værkstedet det hele tiden, så vi kan klippe det sammen med de skud, som vi tager med vlogkamera, og de klip, som Kasper kommer til at stå og filme med gimbal og nogle lækre skud og sådan noget. Så vi altså virkelig får den her de fedeste videoer, som vi kan lave herfra. Og det kan også være, hvis det bliver stort nok, at vi begynder at livestream herfra. Men det er sådan lidt overall planerne med det. Og igen, så er det egentlig bare kommet til at lave en masse projekter, som sådan nogle ting her, som vi kan komme til at lave fast på kanalen. Så en blanding af værkstedsvideoer, hvor vi laver projekter, som I kan følge. En blanding af DDI-style, hvor vi kører ud og laver noget content, hvor vi også ligger og kører. Rejsevlogs, hvor vi tager til udlandet og oplever den udlandske bilkultur og kommer ud og oplever en masse ting. Så egentlig bare smelter det content her sammen, hvor vi oplever en masse ting.
Det er alt sammen bilrelateret, men hvor vi kommer ud og oplever en masse ting inden for bilkulturen og laver en masse fede projekter. Det er drømmende med det. Vi skal i gang med hallen. Vi har, hvad er vi i dag? Vi er 4 mennesker til at gå i gang heroppe. Så lad os give den en skalle. Lad os komme i gang med det store projekt, hvor vi bygger Danmarks fedeste og største YouTube-studie. Let's go. Kan jeg lige låne dig 2 sekunder? Nej. Ja. Jeg tænker, den den maskine, der er herovre. Ja. Det er sjovt. Ej. En lille opdatering omkring, hvor meget vi har nået. Ja, det ser ikke ud af meget, men vi har været i gang i en del timer. Så det hjørne her, det er blevet ryddet. Det her mangler vi. Og så mangler vi det der, og det der, og så kan vi så gå i gang derinde. Men vi fokuserer lige på det herude først. Men vi kører lige ud og får noget at spise først, fordi vi er ved at være mega sultne og er udmadet at drikke. Du er helten, ikke? Så lad os komme ud og få noget ad. Undskyld, spise. Den der. Og vi er tilbage. Med kæmpe gejst, ikke? Der er lang vej. Ja. Nå, vi prøver at samle gejst til at komme lidt videre. Vi har gået og arbejdet hele dagen indtil videre, og det tager en del længere tid, end jeg lige havde regnet med. Jeg havde ærligt regnet med, at vi var faktisk færdige med hele hallen i dag, altså på en dag. Det her kan også se, det er vi langt fra. Der er meget mørkt. Klokken er 8:20, og vi er nået så langt her indtil videre. Vi har fået cleanet hele det område her, og det derovre. Det er grunden til, at vi ikke er nået lidt videre i dag. Det vi lige gør i dag indtil videre, det er, at vi venter simpelthen med selve værkstedsdelen. Den skipper vi lige til en anden dag. Men vi begynder at få fejet hernede nu. De her ting her skal rykkes ud. De her møbler her, de bliver hentet i morgen, så dem rykker vi ned til porten dernede. Og så er det sådan set ved at være det. Så skal vi lige have hvad det hedder, alle kasserne her. Stablet pænt op hernede. Det er simpelthen nogle ting, der er opbevaret for en kunde, hvis man kan sige det sådan. Og de skulle gerne flyttes, men det kan vi altså ikke få gjort i dag. Men vi får lige skubbet alle kasserne pænt herover i hjørnet, sådan så de står pænt, og vi kan også se, at der er mange af kasserne, der er væltet. Så vi skal bare skubbe dem pænt over i hjørnet og lade dem stå pænt, så det heller ikke fylder så meget, og så egentlig bare have gjort rent. Og så slutter vi for i dag. Jamen, vi skal eklipsen op i hallen. Det har jo ligesom været projektet for i dag, det var, at den kunne komme derop og holde i et pænt område. Men der er ingen strøm på. Eklipsen kom op, og som sagt, så var det altså det, der egentlig var målet for i dag. Det var, at den kunne holde heroppe. Vi var lidt optimistiske, og jeg tror, vi kunne nå det der inde bagved. Det kunne vi ikke. Men vi har fået taget helt... Wow! Ja, jeg synes i hvert fald selv, man kan begynde at danse et billede af alle de muligheder, som altså er heroppe. Overvej lige det der væk. Vi får lavet et glaskontor herinde. Bilerne, de er parkeret her. Bum, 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 bum. Herover er der podcastområde. Og så er der altså, ja... Når vi lige har fået ryddet op herinde, så bliver der lavet et super fedt værksted, hvor vi kan gå og lave projektbiler. Ja, underlæben, den fik lige lidt på vej op, så den er lige faldet lidt af, så den skal lige skrues på igen. Men vi skal alligevel have den her carbon underlæb på, så det kan egentlig være lidt ligegyldigt. Den der skal egentlig bare pilles af, og så skal vi have carbon underlæben på, så ja. Thijs, tusind tak for hjælpen i dag. Tusind tak for hjælpen, Magnus. Uden gode mennesker i livet, uden gode venner, så er det her ikke muligt. Husk det derude. Få de rigtige mennesker ind i dit liv. Få de mennesker ind, som er gode kammerater. Ægte, sande kammerater. Det er super vigtigt. Det er en ting, jeg virkelig har lært, efter jeg startede på YouTube. Der er mange rådne kar, og det allervigtigste, det er at have
de rigtige mennesker i ens liv. Med de ord, så vil jeg slutte dagens video af. Og stay tuned for part 2. Part 2, der går vi altså i gang med selve garagedelen herinde. Og for vendt den, ligesom vi har gjort i den her afdeling i dag. Hvis der sidder nogle firmaer derude, nogen der laver epoxygulv, nogen der laver el eller ja, whatever, hvad det er der skal til, før vi kan komme videre med det her op, som har lyst til at indgå et samarbejde eller hjælpe til på den ene eller den anden måde, eller give nogle gode priser, whatever, hvad ved jeg, jamen så smid en mail til mig, den står her på skærmen. Det kunne jo være, at vi kunne hjælpe hinanden, og det kunne jo være super fedt, hvis det kunne lade sig gøre. Så ja, med de ord, så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med i dagens video. Og så er der ikke andet at sige end, live your dreams.